Hej, jeg er Sune Belyseren fra Belyseren Coaching. Lige nu sidder du måske og tænker, kronekrav, blus, langt hår, skæg og en stak bøger på bordet. Kan man gøre ret meget mere for at ligne en intellektuel fra 70'erne? Og ja, det kan man faktisk godt. Jeg kan tilføje, at det her, det er en kop urte te. Og måske burde jeg også have røget pibe. Men det med rygning, det dyrer jeg ikke så meget. Urte te, det kan jeg godt finde på, men det her, det handler om humorhypnosen. Humorhypnosen, det er en hypnose, jeg har lavet mig inspireret af, fordi jeg har gået i latterklub tidligere. Og meningen med humorhypnosen, det er at løfte dit humør, hvis du føler dig en smule nedtrykt. Eller hvis du bare har brug for at smile lidt mere. Så kan du sætte humorhypnosen på og få et smil på læben og måske endda komme til at grine. Fordi vi er forskellige som mennesker, så er det ikke sikkert, at den her hypnose nødvendigvis virker for dig. Og derfor vil jeg også godt give dig en pengene tilbage garanti. Hvis den her humorhypnose, du har hørt den to gange, hvis den ikke får dig til at smile det mindste, så kan du bare bede om at få penge tilbage, så gør du det. Og så er der ingen sure miner. Så kast dig ud i det. 99 kroner, det er det, jeg kalder et billigt grin. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.